dernede bag glasdørene. Det er statsministeriet. 2025-plan, det er en plan, hvor man siger, hvis vi ikke ligesom gør noget hen over de næste 10-15 år, hvad sker der så med vores land og vores økonomi? Og ideen er så at regne ud på, om der er noget, man skal lave om, fordi vi måske risikerer at komme til at gøre noget, der er forkert, og mangle en masse penge i 2025, altså om 9 år. Altså det her, det er grundloven. Det vil sige, det er rimelig stort. Er det her, er 2025-planen lige så vigtig som den her? Nej, det er den ikke. I forhold til, hvad der er sådan, der er sket i dansk politik de sidste 5 år for eksempel, der er på en skala fra 1-10, der er den her 2025-plan op i en 28 stykke. 2025-plan, det er, hvor man siger, at vi skal nødt til at finde ud af, hvad vi gør noget længere frem i tiden. Er der noget, vi skal gøre? Skal vi tage nogle penge fra nogen? Er SU'en for høj, for eksempel? Bruger vi for mange penge på SU? Bruger vi for mange penge på de gamle eller på de unge? Så det er, hvor man kigger frem i tiden og prøver at undgå ulykker. Jeg synes faktisk, at næsten alle skal interessere sig for 2025-planen, og det er fordi noget af det, der kommer til at indgå i den, altså de forslag, der kommer, nogle af de ting, de gør, de kan komme til at ramme folk på SU, folk der betaler skat, og det gør næsten alle mennesker. Der kan komme alle mulige ting, så det er faktisk ikke bare sådan nogle tal, det er også måske ens egen private økonomi. For folks penge, der er det vigtigt.